Er det bare mig, eller får Karoline bare sin vilje nærmest hele tiden? Hun kunne ikke lide Sanne. Sanne ryger. Hun kan ikke lide Jonas. Jonas ryger. Hun kan ikke lide Boris. Boris, han står nærmest til at ryge lige pt. Sjovt nok, så hvad hedder det, så var så en 12 i med Karoline. Hun var snothamrende dum. Hun kunne slet ikke fatte noget som helst af det spil der. Og nu er hun bare fuldstændig fucking klog i det her. Der er ikke engang, der er lige gået et år, og så er hun bare totalt klog på spillet. Du kan ikke gå fra at være så dum til at være så klog. Det kan du ikke. Det der, det er fucking umuligt. Enten så har hun bare spillet fake og spillet fucking dum i sæson 12. Bare røv. Og ellers, jamen prøv her. Altså, det, nu kom jeg lige lidt ud af, da jeg så den der røv der. Men ja, du kan bare ikke gå fra at være så dum egentlig, til at være så klog. Fordi sjovt nok, så siger Jonas, han er puppet master, bla bla bla, og han er taktiker. Sjovt nok, så regner Karoline det bare ud. Hun regner det bare ud. Så tænker jeg bare, prøv at, du kan ikke gå for at være så dum, og så bare regne sådan nogle ting ud der. Prøv at, selvfølgelig har, hvad kan man sige, producenten sagt det til hende, når de har siddet alene tid bag kameraet. Selvfølgelig har de sagt det til hende. Prøv at, det giver lidt sig selv. Hvis Boris ryger i aften, 100% der er korruption med. Fordi ellers har det bare gået lige præcis efter Karolines hoved, og prøver hun at fucking ikke klog hende der, hun er bare pissehamrende dum, jo. Altså, ligesom det, der hun siger, hun kan lige fyre, der er hår på kroppen. Sjovt nok, så var det samme, som hende, der Julie sagde i sæsonen, var det 12? Hun sagde, at hun kunne lide behåret mænd og bla bla bla. Sjovt nok har Karoline den derfra. Og sjovt nok, så er det sådan noget med Fie og Fili fra sæson 11 af, de børste tænder på hinanden. Sjovt nok, så siger Karoline så til Boris inden i de forrige afsnit, at man skal ikke børste tænder på hinanden. Sådan at hun tager alle replikker fra andre af, og hun tager også sine ting fra andre af. Så sådan at hun er bare fucking fake hende der. Hun er ikke skid klog, hun får bare tips og info fra producenten af. Det der, det er fucking skød, mand. Så de andre, de har ikke en jordig chance, når de fortæller et eller andet bag om kameraet. Så er det Karoline, der ved lige med det samme, jo. Så, men det er så min, hvad kan man sige, ikke en prediction, men det er noget, jeg tror, fordi at, prøv, du kan ikke være så dum og så være så klog lige pludselig. De andre deltager, de er jo ikke snothamrende dumme, jo. Det er bare fordi, at Karoline, hun får tingene at vide, jo. Men kom med en kommentar eller en like, dislike, eller andet, og så kan jeg lige høre, hvad I synes om det. Så, cool nok. Peace.